Ej, jeg tror det er din 5. blok. Men I skal altså bare skrive på min e-mail. Jeg er utrolig træt. Jeg har juleferie, og jeg keder mig ihjel. Og I skal skrive, hvis der er noget, jeg skal lave. Jeg har også en hel masse make-up, men jeg orker bare ikke at lave make-up til lige nu. Farvel.